Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi få vores lillebrødre Ja, til at spise det her. Babdressing, er det ikke? Nej, hvad er det? Det er i hvert fald noget dressing, som de skal spise. Så lad os få dem herind. Victor! Albert! Kom herind! Så kom vi. Victor, luk dig, du er sidste mand. Nej, så lækker. Okay, det. Ja. Kom. Victor. Det der det er min lillebror, Ja. Sådan. som har været med i nogle af mine videoer. Ja, og jeg er den, der er bedst til fodbold også. Nej, det er det ikke. Det er du ikke. I livet. Ja, så vi skal lige. Ja. Bare put noget på min finger. Nej. Der er noget på en ske. Albert, du spiser. Jeg spiser bare det hele. Ja, det gør du bare. Han lugter lidt til det. Det stinker af helvede til. Ikke mere. Victor, det er dit. Stop, Albert, hold den. Ja, det må være vilje, det der. Fordi på grund af, hvis Emil han ikke levede, så ville det ikke have været sket. På grund af Emil. Alt det var på grund af Emil. Albert, nu tager vi en ny en. Ja, det her, det kan være Victors. Nej, det bliver det ikke, og du skal holde den lige. Okay, For fanden, ellers så bliver det ikke. Prøv at hente lige en hel masse kummelrulle. Hvor er det henne? Ind i stuen, tag det hele med. Pas på. Victor, henter du det? Ja. Victor, tag en ny ske med. Fuck. Ad. Lækker. Og hvor her sprører du. Der, så skal der ikke så meget på. Ellers rører det bare ud igen. Jeg dør. Vi klipper ud. Kom nu, bare stop. Stop min hal. Stop, vand. Stop. Victor, han skal se mig. Vil lige stop. Se her, det er det, jeg skal. Så vi kan se det her, det er chili. Det er det, vi ikke skal æde. Er det chili? Nej, det her, det er... Victor, se mig. Victor, kom med et stykke. Skynd dig hurtigt. Ræk mig. Ræk mig det. Emil, heldig, vi ikke skal være med til at æde det. Ja. Albert, den holder du lige så forsigtigt. Der, hold den der. Ja. Vi så der. Jeg lækker. Jeg er så lækker. Nej, jeg skal ikke ud. Jeg er rej. Wow, fuck. Luk lige døren, Victor. Luk døren, Victor. I er bare klar. Som I kan se. 3, 2, 1. Æd det. Æd. Kom. Ej, Max, hvad du? Synk. Sådan der. Ja, Albert, han tog det som ingenting. Albert skal fandme have en til. Nej! Albert. Victor, du er ved at brække dig. Ja. Så du skulle også have en til Victor? Ja. Jeg skal ikke så meget, fordi jeg klarer det som min mand. Stop. Jeg klarer det som min mand, så skal man ikke have meget. Jeg skal ikke have mere. Albert, spis. Spis, Albert. Ja, når jeg lige har taget det. Skynd dig nu Men her. spis det for fanden. Og Max, kom så, kom her. Drik, Albert, drik. Værsgo, Victor. Nej, jeg skal ikke have mere. Jo, Victor. Jo, Victor. Sidste. Kom. Der er for meget. Æd for fanden. Jeg fik mere end det der, vi tør tårte. Drik cola. Drik en hel masse. Så skal I ud igen. Farvel. Det var det. Okay. Victor, tag din cola med. Værsgo, skål. Ej, så træk det. Farvel. Jeg tager det som min mand, Victor. Ja, vi ses. Skal vi have råd? Nå. Men var det den video? Ja, det var alt for den her video. Hvis I vil se flere channel, så må man meget gerne give et like.